nisser, der samler smil og glæde på din vej. Dans og danstop indenfor, step med dit hjerte. Ikke, altså, er der lidt glæde? Det er dømmeren. Skal sige, det med blomster. Jeg ved alle som en komster. Du skal sige, det med blomster. Sig, det er mig, du holder af. Og så tager vi da lige lidt. Og når jeg har været der i 5 minutter, jeg er udslidt. Ja, det havde jeg faktisk meget af som barn. Ja. Stjerner, der blinker, stjerner, der lyser, månen, den kigger ned til mig. Det går op for mig, at jeg har en ven i dig. Stjerner, der blinker, stjerner, der lyser, månen, den kigger. Vil jeg have lidt kaffe lidt til? Ja. På hvilken måde klarer du at puste? Jamen... Får du noget oxygen ind? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Og jeg har en havenisse her, som jeg kalder Little Hannibal. Nå, jeg tænder lige, så skal I høre her nemlig. Havenisser, havenisser, det er havenisser, havenisser, der samler, smiler, glæde på din vej. Det er havenisser, havenisser, der er til for dig og for mig. Ja. Hvad er der? Er du slitten? Nej, du bliver lidt slitten, du. Nej, det er jo masse. Ja, det er massevis. Det er plenty, liksom. Du er lidt slitten. Jeg sier jo ikke at det ikke er plenty. Nei, men du blir jo slitten. Du kan ikke sitte og si at du ikke er sliten bare fordi du er på TV. Du må bare si at du er sliten. Ja, det er litt mye. Men det er helt greit. Har du gitt ut CD her? Ja. Som jeg lige sang før. Hvad var det, jeg sang før? Nu har jeg allerede klippet det. Som jeg sang før. Stjerner, der blinker. Det var mit seneste album i 2004. Og hovedsageligt en del af de sange er nogle af dem, jeg har afleveret til Dansk Melodi Grand Prix igennem årene. Altid fået afslag? Ja. Du siger det så smukt. Du er som en nye. Det er så sejt, det der.